Hej guys, og velkommen til eller tilbage til min kanal. I dag så har jeg en anmeldelse af et sprit nyt dansk hårplejemærke. Det hedder Torup, og det er startet af Emil Torup. Det er ikke så lang tid siden, jeg var til lanceringsevent for brandet. Jeg sætter lige en video ind her. Den ligger på min Instagram, hvor der også er et lille interview osv. Men nu har jeg haft et par uger til at teste produkterne, og jeg tænkte, jeg ville give jer mine tanker, fordi det er nyt på markedet, og jeg tænker ikke, der ligger så mange anmeldelser endnu. Jeg har brugt alle produkterne, undtagen håroljen, fordi den skal jeg aldrig have i mit hår igen, i mit hår i dag. Så hvis I kan lide, hvad I ser, jamen, så ved I i hvert fald, hvad der er blevet brugt. Jeg skal også lige sige, at jeg har været lidt ude i regnvejret, så mit hår er sådan lidt mere puffy, end det nok ellers ville have været. Jeg blev fanget i en regnby, da jeg skulle ned og hente en pakke. Men det kan jo ske. Jeg har testet 7 produkter fra serien, og jeg vil give jer en anmeldelse af dem alle sammen i dag. Hvis der er nogen andre brands, I kunne tænke jer, at jeg skal dykke lidt ned i og anmelde, så lad mig da endelig vide nede i kommentarerne. Husk at give den her video et like, hvis du kan lide, hvad du ser i dag. Det gør mig altid så motiveret til at lave mere. Men lad os hoppe direkte ud. Selve brandet er udviklet i samarbejde mellem Emil Torup og Hair Couture Nordics, som er en distributør af sådan salonprofessionelle produkter, og vist også Lyko, hvis jeg ikke tager alt for meget fejl. Jeg linker både til Lyko og til Matas nede i beskrivelsesboksen, hvis der er noget af nogle af tingene, I vil prøve, så kan I selv sammenligne priser. Jeg tænker, hvis jeg giver 2 forskellige links, så er vi i hvert fald sikre på, at der er gode priser imellem. Jeg mener, der pt. Er 19 produkter i serien, og de har planer om at lancere flere. Jeg har som sagt prøvet 7 af dem. Det første, jeg vil tale om, er faktisk mit favoritprodukt af alle dem, jeg har prøvet. Det er deres Keep It Clean Hand Soap. Alle produkterne har samme duft, som er lidt til den maskuline side. Der er lidt citrusnoter, der er trænoter. Den er meget clean, den er ikke sådan overpowering, men den er helt klart ret maskulint lænende. Det er til gengæld en duft, som går væk fra håret forholdsvis hurtigt, så hvis man er sådan, ej, jeg gider ikke rende rundt og duft af mand, så hænger den altså ikke ved overhovedet. Men det er den samme duft, der går igennem i alle produkterne, og det kan jeg rigtig godt lide, fordi nogle gange, så synes jeg, at ens hår kan ende med at dufte lidt sært, hvis man bruger mange forskellige dufte i det. Så på den her måde, så er du sikker på, at der ikke er noget, der sådan går ind og blander sig mærkeligt. Så det kan jeg godt lide, og jeg synes også, det giver serien en rigtig fin sammenhæng. Duften findes også i håndsæben her, som sagt hedder Keep It Clean. Alle indpakningerne kommer i den her grå og sorte indpakning, som er enormt clean, og som jeg faktisk synes er virkelig pæn. Den her håndsæbe har jeg været glad for. Jeg har allerede brugt en hel del af den. Den står ude på mit badeværelse til dagligt. Pumpen doserer rigtig, rigtig fint. Selve sæben vasker godt, den er nem at skylle af, den er meget let i konsistensen, den tørrer kænderne ud, og så dufter den som sagt virkelig godt. Jeg synes, det her er en rigtig pæn og god håndsæbe at have stående fremme. Alle produkterne ligger fra 200 kr. Til 310 kr., hvor håndsæben til 200 kr. Er billigst, og så deres Leave-In Hair Serum er det dyreste. Så det ligger sig sådan lidt i mellemprislejet lige op af det højere prisleje. Jeg synes måske, at 200 kr. For håndsæben er lige til den pricey side, fordi der er ikke nogen sådan specifikke ingredienser her i. Altså, det er ret basale ingredienser. Det er baseret på kokosulfat, der er lidt glycerin i, som sådan det eneste, så det er ret billige ingredienser. Men når det så er sagt, så synes jeg, den dufter virkelig godt, og den performer præcis som den skal, og den har jeg faktisk været rigtig, rigtig glad for. Okay, lad os gå til selve hårplejen. Det første produkt, jeg vil tale om, er deres Keep It Moisturized Moisturizing Shampoo. Der findes en række forskellige underserier under den her serie, så der er noget fugtgivende, der er noget cooling, der er noget blonde, så der er til forskellige hårtyper. Og jeg valgte den serie, der hedder Moisturizing, fordi mit krøllede, tørre hår aldrig kan få nok fugt. Den her shampoo var jeg ikke særlig vild med, og det har primært noget med konsistensen at gøre. Den er ret vandig og meget sådan gel-agtig, så jeg føler lidt, at den forsvinder mellem hænderne på mig. Jeg synes, den er lidt svær at fordele, og så skummer den overhovedet ikke op ved første påføring, så du skal vaske dit hår 2 omgange, hvis du godt kan lide den skummende følelse. Det vil jeg så sige, at det plejer jeg at gøre igen. Det positive ved den her er, at den kommer i en rigtig stor størrelse, så den kommer til at holde virkelig længe, og den er ret drøg i brug. Men som sagt, så har jeg det altså svært ved konsistensen. Og jeg sådan en, i min hårpleje, så leder jeg efter konsistenser, som er rigtig smørfede, fordi det er det, mit hår godt kan lide. Hvis I kan se, så er mit hår som sagt en lille smule puffy. Mine krøller er lidt mindre, end de normalt ville pleje at være. Normalt så ville det være mere veldefineret, lidt mere bouncy, og det har i allerhøjeste grad noget at gøre med den her shampoo, fordi den får ikke rigtig givet mit hår den fugt, det har brug for. Den er sulfatbaseret, der er lidt glycerin i, som OK ingredienser her i hårpleje. Så er der noget aloe vera juice, som skulle virke beroligende. Men igen, det er et produkt, du skyller ud lige med det samme, så det er ikke noget, der som sådan kommer til at gøre den helt store forskel. Generelt så er ingredienserne i alle de her produkter ret basic. Der er ikke noget, der sådan er super innovativt. Så det er lidt din run-of-the-mill
hårplejeserie, som gør, hvad den skal, men ikke hvor der er nogen, du ved, spændende patenterede ingredienser i. Det er samtidig ingredienser af god kvalitet, som er veltestet og som bare fungerer i langt de fleste hårtyper. Shampooen her var desværre ikke lige noget for mig primært på grund af konsistensen, og også fordi den ikke giver mig den fugt, mit hår har behov for. Til gengæld var jeg rigtig glad for de fugtgivende produkter i serien. Jeg har deres Keep It Moisturized Moisturizing Conditioner, som kommer i en fin sort tube. Igen, så synes jeg faktisk, at indpakningen er virkelig, virkelig flot. Den her konsistens kunne jeg til gengæld godt lide. Jeg vil ikke sige, at den er fed. Den er mere sådan cremet, en lille smule musset faktisk. Når du blander den med vand, så føles det som om, du nærmest kan skumme den op en lille smule. Og derfor vil jeg også vurdere, at du faktisk godt kan bruge den her som en cleansing conditioner. De skriver, at man lige skal lade den sidde i et par minutter for at fungere. Det kan du sagtens gøre. Jeg har testet både at lade den sidde og skylle den ud lige med det samme. Og jeg synes faktisk, at den fungerer lige godt. Det her er en conditioner, jeg rigtig godt kan lide. Det eneste, jeg vil savne, er, at den var lidt større i størrelsen, fordi du får 500 ml i shampooen, men kun 250 i conditioneren. Og jeg er sådan en, der har tendens til at bruge min conditioner op ret hurtigt, fordi jeg netop har så tørt hår. Så jeg foretrækker, at min shampoo og min balsam er samme størrelse, sådan så de kan nå at følges ad, så jeg ikke kan ud og købe ny balsam midt imellem, at jeg er halvt igennem min shampoo. Men det er petitesse, og jeg ved, der er folk, der har det omvendt, at de bruger meget mere shampoo end balsam, men nu fortæller jeg jer mit perspektiv på hårpleje. Som sagt, så kunne jeg rigtig, rigtig godt lide den her. Igen, jeg synes, at indpakningen er rigtig, rigtig pæn, og jeg sætter pris på, at den her maskuline duft ikke bliver hængende i håret særlig længe. Til gengæld så forestiller jeg mig, at det er en serie, der er ret god at dele, hvis man er et kærestepar for eksempel. Den er nemlig markedsført som unisex. Så jeg vil sige, at hvis man har en mand derhjemme, man gerne vil dele hårpleje med, så er jeg sikker på, at han ikke bliver offended over den her serie. Jeg tror tværtimod, at han vil synes, at den er ret lækker. Mange af konsistenserne på de her produkter, vil jeg også sige, virker ret tiltalende på mænd, fordi mange af dem er lettere i konsistensen, og det ved man, at det er generelt noget, mænd foretrækker i skønhedsprodukter. Så det kan være en rigtig god deleoption derhjemme, og det kan jo være smart, så man ikke skal ud og købe 800 forskellige produkter. Men som sagt, så kunne jeg rigtig godt lide den her conditioner, og jeg har tænkt mig at fortsætte med at bruge den. Hvis jeg ikke lige føler, at conditioneren giver mit hår den fugt, jeg har behov for, så findes der også en hårmaske i serien, som hedder Keep It Moisturized. Den her er lige steppet federe i konsistensen, og det er lige præcis noget, mit hår elsker. Mit hår ser virkelig flot ud, når jeg bruger den her. Jeg vil så bruge den sammen med en anden shampoo for at få det optimale resultat for mig, men jeg synes faktisk, at det her er en rigtig god hårmaske. Jeg mener også, der var shea smør i. Der er også en række forskellige olier, så den er sådan lidt mere fed, lidt mere fugtgivende og rigtig godt til et tørt hår, uanset om det er krøllet, afbleget, frizzy, hvad end dit issue er. Hvis du har hår til den tørre side, så er det her, synes jeg, en rigtig, rigtig god hårmaske. Du kan skylle den ud med det samme, eller lade den sidde i. Igen, de skriver, at den skal sidde i, er der 15-20 minutter eller sådan noget. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skulle få til at fungere. Jeg bruger aldrig 15-20 minutter i badet, og jeg gider ikke gå ud af badet og ind igen. Så jeg har testet både med at lade den sidde lidt, og med at skylle ud med det samme. Og igen, så er resultaterne, synes jeg, rigtig fine, selvom man skyller den ud efter et par minutter. Så det vil jeg ikke hænge mig for meget i, men i hvert fald et godt og fugtgivende produkt. Det var så de produkter, du bruger i badet, som jeg har testet. Lad os tale om dem, du bruger efter badet. Jeg kommer til at nævne dem i den rækkefølge, jeg styler mit hår i. Når jeg styler mit hår ved vask, så bruger jeg selvfølgelig mit shampoo og min bad. Men når jeg kommer ud, så bruger jeg altid en eller anden form for leave-in-produkt, så bruger jeg en olie, og så bruger jeg et krølledefinerende produkt. Så det er faktisk, hvad jeg også har testet fra serien her. Og leave-in-produktet hedder Keep It Restored Leave-In Serum. Jeg mener, at det her var det dyreste af produkterne i serien, og det er en ret stor størrelse, 150 ml. Og man skal altså ikke bruge ret meget, så det her det er noget, der kommer til at holde dig virkelig, virkelig længe. Jeg vil sige, at jeg har haft lidt problemer med indpakningen på den her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men låget her, den ene string, skulle jeg til at sige, der holder det fast, er allerede knækket. Så det er bare lige værd at tage med, synes jeg. Heldigvis så kan låget jo nemt klikkes på uden, men det er bare, jeg kan se, at låget begynder at flyve alle steder hen. Igen, samme pæne indpakning, samme sådan gråtoneskala. Jeg synes faktisk virkelig, at serien er flot. Og jeg kan godt lide, at de har skrevet Torup med japanske tegn her, og så står det på dansk hernede under. Det synes jeg er et ret cool touch. Det her serum er rigtig godt til dig, som ønsker at få fugtet dit hår og få modvirket frizz især. Det er meget sjovt, at de reklamerer med, at det er glycerin og provitamin B5, som giver fugten. Men når man kigger på ingredienserne, så er det helt klart cyklopentasiloxanen, som er en silikone, som gør størstedelen af arbejdet, og så har du glycerinen derefter. Det synes jeg overhovedet ikke gør noget. Silikoner er fantastiske i hårpleje, uanset
at jeg ved ikke hvorfor, at de åbenbart skal have dårligt ry på internettet, men der er absolut ikke noget at være bange for, når det kommer til silikoner. Det er noget af det bedste for, især for tørt hår, fra frizzy hår, fordi det er fugtgivende, det ligger sig som sådan en hinde oven på håret, så det virker også beskyttende, det virker fugtbevarende. Jeg elsker silikoner i mine hårplejeprodukter, og jeg kan faktisk ikke få nok. Så det er det, der laver rigtig meget det heavy lifting her. Det coater sådan håret ret nemt og gør det utrolig nemt at rege igennem, hvilket jeg sætter stor pris på. Det er vigtigt for mig, at mit hår er nemt at rege igennem, sådan så man modvirker så meget slitage som overhovedet muligt. Det her serum er forholdsvis let i konsistensen, men har igen den her gode gliding-effekt, som gør, at håret får et virkelig flot udseende. Jeg vil se, at det her fungerer faktisk til de fleste hårtyper, selv til et finere hår. Hvis man har et finere hår, vil jeg ikke komme det op i hovedbunden. Jeg vil sådan holde det ude i længderne, men for mig så kommer jeg det over hele håret igen, fordi jeg har et tørre hår, som har tendens til frizz. Et produkt, jeg har været glad for, og som ligesom gør, hvad det skal, og jeg ser frem til, at det kommer til at holde længe, fordi det har en stor størrelse. Så var der olien, som jeg nævnte i starten af videoen, og det her, det er det produkt, jeg har været mindst glad for at teste. Faktisk så kommer jeg nok ikke til at prøve det her igen. Jeg har prøvet det 2 gange. Det her er den særste hårolie, jeg i mit liv har brugt. Som jeg sagde til jer før, så kan jeg rigtig godt lide fede konsistenser, emulliente konsistenser, men den her, det føles nærmest som en tørolie, så når man hælder den ud, jeg synes også, den er lidt svær at dosere, altså jeg er ikke helt vild med indpakningen. Den er meget, meget, meget let i konsistensen. Du kan se, at det ser nærmest sådan vandigt ud, og mine olier er altså normalt ret tykt flydende. Så jeg tænkte, okay, spændende, det prøver vi. Men det føles som om, den direkte fordamper fra dine håndflader. Og jeg kiggede på ingredienserne, og det er fordi, der er et ret højt indhold af denatureret alkohol i, og nogle andre sådan let fordamplige, meget volatile ingredienser. Det gør, at den føles nærmest som en tørolie, og jeg hader følelsen af tørolie. Og jeg vil slet ikke have følelsen af tørolie i mit hår. Der skal det bare være fedtet, lidt silikonetungt. Når jeg har brugt den her i mit hår, så har mit hår været sådan tørt. Mine krøller har været frizzy, de har ikke været veldefineret. Så det her er bare slet ikke et produkt for mig. Måske den går godt til folk med et kort hår. Jeg vil sige, jeg synes normalt ikke, at jeg vil bekymre mig over, at der er denatureret alkohol i et produkt, hvis der så er nok ingredienser til ligesom at offsætte den lidt udtørrende virkning. Det mener jeg altså bare ikke rigtigt, at de er kommet i her. Jeg synes, der er for meget overvægt af volatile, sådan let fordampende ingredienser i det her produkt. Jeg kunne godt have ønsket at se nogle mere sådan tyngdegivende ingredienser, nogle federe olier, og så skrue lidt ned for selve mængden af de volatile ingredienser, hvis jeg skulle komme med noget feedback, og hvis de kommer til at reformulere den her i fremtiden. Det her var desværre slet ikke noget for mig, og det er et produkt, jeg ikke kan anbefale fra serien. Det sidste, jeg vil tale om, er deres curl cream, og jeg var rigtig glad for at se, at der var en krøllecreme med, fordi ofte så bliver også curly ladies and gentlemen lidt overset inden for skandinaviske hårpleje brands. Men de har en, der hedder Keep It Curly Curl Cream. Igen, god, fin størrelse, 150 ml, så samme størrelse som serummet her. Den her krøllecreme har jeg været rigtig, rigtig glad for. Den har den perfekte konsistens. Den er ikke for fed, den er ikke for let. Den efterlader ikke håret crunchy, den efterlader håret meget blødt, meget bouncy. Den definerer krøllerne, men uden sådan at gøre dem super, super tight. Hvis du er sådan en, der er bange for, at krølleprodukter vejer eller tynger dit hår ned, så skal du altså ikke være bange for det med den her. Samtidig så skal du heller ikke være bange for, at det er sådan noget, der får dit hår til at være sådan lidt crunchy. Den er ikke gel-agtig overhovedet, den er meget cremet i konsistensen. Og som sagt, så definerer den mine krøller ret fint. Jeg synes, jeg har fået masser af volumen i mit hår. Det vil sige, det er noget, serien gør rigtig, rigtig godt, at det er ret tydeligt, at dem, der har udviklet den, har ekspertise i det skandinaviske hår, fordi selvom jeg har kommet ret mange produkter og ret meget produkt i mit hår, så er det på ingen måde tynget ned. Altså jeg har rigtig god volumen i det, når jeg sådan bevæger mit hår, så er der god bevægelse i det, og jeg føler ikke, at der er produkt i mit hår. Jeg føler det ikke tynget ned. Så på den måde, så synes jeg, at de er produkterne, jeg godt kan lide, er ret elegante at bruge i håret, og det føles enormt behageligt, og jeg har det på samme måde med den her krøllecreme. Så den suser faktisk ind som min favorit nummer 2 på den her liste. Så hvis jeg lige skulle opsummere min top 3, så er min favorit, det vil være håndsæben. Det synes jeg er et virkelig godt produkt, og den er enormt pæn, og jeg kunne sagtens se mig selv købe en ekstra, når jeg er løbet tør for den. Jeg har så fået alle de her produkter til eventet, skal det også lige siges. Men som I ved, at det kommer ikke til at påvirke min holdning, sådan har jeg altid haft det, når jeg har anvendt produkter her på kanalen. Mit favorit nummer 2, det er krølleserummet, og min favorit nummer 3, det er faktisk hårmasken. Så hvis jeg skulle anbefale sådan min trio,
min top 3 trio, så skulle det være den her. Men det er selvfølgelig, hvis man er curly girl. Hvis man ikke har krøller, så vil jeg anbefale serummet til. Den synes jeg altså også var rigtig, rigtig god. Så vil det være min top bundle. Jeg ligger som sagt alle tingene ned i beskrivelsesboksen. Så det var mine tanker om Torup hårpleje. Jeg er spændt på at se, hvilken retning brandet udvikler sig i. Jeg synes altid, det er spændende, når der kommer nye danske brands på markedet. Har I prøvet nogle af produkterne endnu, så lad mig meget gerne vide, hvad I tænker nede i kommentarerne. Om ikke andet, så ses vi i min næste video. Hej!